Jeg tror, at hele vores plejeforløb er organiseret anderledes nu, end da vi ikke havde det. Og fordi de er noget mindre afhængige af os, kan vi fokusere mere på dagen. Jeg er Maike van den Bosch, og jeg arbejder hos Vlechtwerk og dagbeskæftigelse på Sovatch. Min personlige plan anvendes bredt i Vlechtwerk. Det inkluderer et gruppeboard med information til hele gruppen om dagprogrammet og hvilke vejledere, der er til stede. På den anden side understøttes næsten alle aktiviteter i øjeblikket af en individuel app. Klienterne har mindre brug for os som guider, så de har mere frihed til selv at finde svar på deres spørgsmål, hvor de i begyndelsen var meget afhængige af os. Og nu kan de faktisk udføre den første information, eller hvordan noget skal udføres, selvstændigt. Det gør dem mindre afhængige af guiderne. Ik kan nu elke keer zelf naar de tijd kijken en elke keer zelf kijken wat ik ga doen. En voor die tijd moest ik het altijd aan de begeleider invragen. Da jeg begyndte at implementere det, så var jeg den ivrige i teamet at få alle med tog-tid. Klienterne får meget tillid fra min egen plan, og de har også brug for deres vejleder for at holde det opdateret. Jeg tror, at dagsprogrammet allerede eksisterede, da jeg kom her. Jeg fandt det meget oplysende, fordi jeg straks vidste, hvad alle klienterne skulle gøre. Så det var ikke kun godt for klienterne, men også for vejledningen. Når jeg vil gøre rent, ved jeg, at jeg skal gøre rent. Så tørrer jeg det trin for trin, og så vil jeg prøve at gøre det selv. Så prøver jeg simpelthen at gøre alt selv. Hvad hvis min egen plan ikke længere eksisterer? Så stopper jeg. Ja, jeg vil anbefale min egen plan til andre organisationer. Det er virkelig godt for klienter og beboere, fordi det giver dem en følelse af selvværd. De får en fornemmelse af, at de kan gøre tingene selvstændigt. Det betyder ikke, at der ikke længere er brug for en vejleder. Men de kan faktisk gøre mange ting selvstændigt, og det er virkelig godt for klienter og beboere.